er ikke til en ny omgang tvivlsomme skattelettelser. Tiden er ikke til eksperimenter med vores tryghed. Danmark er jo et enestående land. Der findes faktisk få steder i verden, hvor tilliden mellem mennesker er større, end den er her. Det er nu, vi skal løfte den frie og lige adgang til sundhed. Det er nu, vi skal sikre, at vi får den bedst uddannede generation i Danmarks historie. Arbejdsløsheden går ned. Beskæftigelsen går op. Mennesker kommer i arbejde. Og alt det er jo ikke kommet af sig selv. Det er skabt igennem en politisk kamp, altid med Socialdemokraterne i spidsen.